her på Radio Viborg. Godmorgen. Kom så på Rikard. Hej nabo. Skal vi gerne købe noget? Jeg sælger ikke til børn. Kate? Hej. Altså, jeg tænkte bare på, om du havde brug for hjælp. Jeg havde lidt uheld her i morges. Du kommer for sent. Hvad? Aldrig i mit liv har jeg oplevet, at nogen har formået at blive smidt ud af et enkelt fag. Du kan gøre alt muligt spændende med dit liv, og så vælger du kontanthjælp. Synes du ikke, at det er rigeligt, at du har fucket dit eget liv op? Ja, du skal ikke sidde derhjemme og kede dig. Nej, du skal ud og møde nogle nye mennesker. Skal du stå der her glad hele dagen, eller hvad? Gem et lille smil til det bliver grønne. Hvad fanden foregår der? Nu er himlen klar. Du slået sig, og så hun hører mig. Der kan hende Er ting. du god? Overraskelse. Du er Mælk her. Ja, det er ligesom ham, fodboldspilleren. gem et lille smil til det. Kate, man skulle noget gå fast. Lige nu er himlen klar. Verden er mere end Viborg. Lattergas. Så alle de unge, de tager det. Fuck, er du okay? Solvej, er du okay? Smil til